Har du taget et andet format? Ja, nu har jeg taget et mindre format. Bliver det også mindre på den skærm så? Eller? Nej, det gør det ikke. Den er så lille, så det gør ingen forskel der. Nej, for så kan man næsten snart ikke se noget. Nej. Så må vi køre lidt igen, Geo. Jeg håber, du har energi. Ja, nu har han begyndt at puste lidt. Ja, det er klart. Ja. Dygtig. Hey, hvor er det dygtig. Ja, du er lige ved. Jubi! Vil du også prøve? Ja, det vil jeg gøre. Så Nå ja, så kan du holde. hvad er det, du siger, jeg skal passe på? Ja, du tog den i luften. Georg, nu går han hen og tager 2 Peter, du skal tage den ene fra. Men han samler. Han er så fræk. Georg, nej. Georg! Det var godt. Han er så fræk. Aflever. Ej, nu må jeg hellere kaste den rigtig langt. Du gjorde det igen, Peter. Georg. Ja! I luften. Ja, det sjove er, det er bare lige et sekund, der skiller, om man når at kaste. Inden han lige har sluppet den. Ja, fordi så er det rigtig fræk. Det er godt, skat. Ja, aflever. Det bliver rigtig godt, Peter. Det er jeg meget glad for. Jeg kan huske, at med Robin, der havde jeg et ganske kort sekvens, som far havde taget herude i den her have. Ja. Men altså, det var 30 sekunder, og så var det sket, ikke? Ja, man så Ja, når det er for sent. Den var svær. Den var sgu med range. Det var nok, fordi der kom noget vind. Georg? Aflever. Det var godt. Det var mærkeligt. I luften! Han er rigtig god. Og så når han tager den direkte i munden, så plejer han altid at klappe. Jeg ved ikke, om han forstår, hvad det er. Nej, det gør han nok ikke. Ja, jeg er ikke så god til at kaste lige. Ind i busken. Man kan også høre hans åndedræt nu. Ja. Yeah! Nu skal vi stoppe, Peter. Nu stopper vi, og så lader vi ham bare tage. Nu vil han nemlig have begge to, og det er ret sjovt ud. Så stikker han af. Stikker du af, Geo? Hvad? Stikker du af? Er du en lille frækkert? Er du det? Er du en lille frækkert? Han kan ikke lide at blive filmet. Sjovt. Nå, det var godt nok. Så skal vi bare slukke. Hvor var det? Så skal du lige sige stop.